var på vej hen til min sædvanlige bænk. Jeg anede ikke, at personen, jeg ville møde, skulle ændre mit liv fuldstændigt. Og det var der, det hele begyndte. Hvorfor ikke laver du? Hvorfor kan du gang i? Nu er du godt stoppet med det. Kom nu hjælp for Peter, der er med nu. Ja. Hej. Jeg vil gerne indlede det her møde med at sige tak til Peter for alle de fede sticky notes, som gør det super nemt for os alle sammen at holde styr på, hvad vi laver. Men anyways, vi har nogle regnskaber her. Vi har regnskaber her fra første kvartal, som vi skal gennemgå, fordi i starten, der har vi har oplevet noget god vækst. Det er gået ret godt det første stykke tid, men her på det seneste, der er det, vi er virkelig styrtdykket. Så vi er altid nødt til at gå hårdere på, og vi er nødt til at gå hårdere på. Thomas, mand, hvad så? Stop det! Hvad der sker der? Hvad er det nu? Jeg forstår ikke, hvad er det, du gør det her? Hvad får du ud af det? Har du ikke noget bedre at tage dig til? Har du ikke noget familie eller noget, du skal hjem til? Et eller andet at lave? Kan du ikke bare fuck af? Det er nu et år siden, at paraplymanden blev en del af mig. Han er der, når jeg sover. Han er der, når jeg spiser. Han er der, når jeg er på arbejde. Men nu har jeg accepteret, at han er en del af mig.
Hvorfor sidder du i regnen? Jeg synes, det er meget regnet. Opfriskende? Ja. Og jeg kan næsten ikke forestille mig et liv uden ham.